Velkommen til Danmarks største fødselsdagsfest. Det er priserne, vi fejrer hele ugen og søndag med. En lang prisfest med store præmier og små priser. Ind på millioner. Spar tusindvis af kroner. Kom så, kom så, kom så. Kom som du er og tag familien med. Lag fest og balloner. Hop med på vognen og fyld den op. Fødselsdag i Bilka. Tilbud, lotteri og søndagsåben. Hvorfor 20, når man kan købe? Bilka. Bilka.